Okay, det første spørgsmål, det er, hvor ofte oplever I, at børn ringer ind og bliver mishandlet? Altså sådan, både fysisk og psykisk. Omkring fysisk vold, så er det, altså jeg har nogle tal her fra 2012, Ja. og der var det 526 børn, der ringede angående fysisk vold. Ja, okay. Og det ligger så på 6. pladsen, gør det. Ja. Men fysisk vold, altså mener du, er det kun vold, fysisk vold generelt, eller mener du også seksuel krænkelse? Ja, også seksuel og... Ja. Fordi det vi adskiller lidt på det, og så har vi også det, der hedder seksuel krænkelse. Og det er 374 børn, der ringede omkring det Ja. i 2012. Og så faktisk adskiller vi yderligere på dem, der er blevet udsat for seksuel... nej, det er fint. Nej, seksuel krænkelse, det er fint. Jeg vil lige vil sige... nej, det er vist det, kan jeg se her på papirerne. Ja, okay. Ja. Ja. Yes. Så er der også et tilspørgsmål med, hvilke former for børnemishandling oplever I oftest? Altså, hvad er det for nogle børn, der ringer ind? Og... Undskyld, hvad siger du? Altså, hvad er det for noget børnemishandling, børn ringer ind om? Er det fordi, de er blevet slået, eller hvad? Altså, det er fysisk vold. Altså, det er sådan... altså, det er rent korporligt. Altså, sådan, det er rigtigt... Altså, hvor de bliver slået og banket af deres forældre. Ja, det er det. Altså, når det drejer sig om fysisk vold. Ja. Seksuel krænkelse, altså, det siger jeg lidt sig selv, ikke også? Altså. Ja, og hvad så med psykisk? Er det så fordi, at forældrene også har måske svigtet dem, eller... Undskyld, hvad siger du? Altså, psykisk vold, er det så også fordi, at forældrene, de har svigtet dem? Hvis de bliver psykisk... Fysisk vold, siger du? Psykisk? Nå, psykisk vold? Ja. Ja, altså det er... Altså vi har faktisk ikke... Altså psykisk vold, det er sådan meget svært at sætte en finger på. Ja. Hvornår det egentlig er, altså man siger fysisk... Ja. Psykisk vold, undskyld. Ja. Vold. Jeg vil nok sige, mange gange, så drejer det måske mere om omsorgssvigt. Ja. Mange gange. Ja, men det ringer børnene vel også ind om, gør de ikke? At børnene bliver forsømte, og de voksne er ikke glade. Ja. Og lige så hurtigt børnene prøver at henvende sig til de voksne, så bliver de hårdt kontant afvist, og det kan være nogle grimme, hårde ord. Altså, og på den måde kan man sige, at det jo psykisk belastende, og børnene bliver meget psykisk nedtaget på den måde, og samtidig med, at de bliver omsorgssvigtet. Ja. Yes. Hvordan rådgiver I så børnene og hjælper dem igennem situationen, de sådan er havnet i? Altså, hvordan hjælper I? Undskyld, du må tale lidt højere. Ja, hvordan rådgiver I børnene og hjælper dem igennem situationen? Hvor mange rådgiver vi er her? Nej, hvordan I rådgiver børnene? Altså... Nå, hvordan vi gør det? Ja, altså, jeg vil sige det ene, altså, det er jo meget forskelligt. Altså, det er sådan meget individuelt. Altså, vi er nødt til at tage fat i barnet der, hvor barnet er. Ja. Og når barnet ringer herind, er det er meget forskellige faser. Altså, nogen har været udsat for det igennem længere tid, og har måske turde at sige noget, fordi de har været bange for det. Og så er det nogen, der ringer ind lige med det samme. Altså sådan, nu er det lige sket her, ikke? Og hvad skal jeg gøre? Eller nogen er måske bare lidt bange for mistanker for, at mistanker om at det er nogen, der vil forgribe sig på dem, eller noget af den der stil. Altså, det er sådan meget forskelligt, hvad det er for nogle børn, og hvorhen det er processen og så videre. Og nogen tør ikke rigtig gøre noget ved det. Nogen har mere brug for bare snakke lidt om det, og nogen har brug for at ringe tilbage flere gange, for ligesom turde og få mod til sig at gøre et eller andet ved det. Altså, vi har forskellige måder, hvor vi kan hjælpe dem. Ja. Hvis barnet bliver udsat for fysisk vold og seksuel krænkelse, så prøver vi at fortælle om deres barnets rettigheder. For barnet har nogle rettigheder. Børn skal ikke blive udsat for hverken det ene eller den anden måde i form af vold, eller blive udsat for nogen måde af krænkelse. Nej. Men så er det op til det enkelte barn, hvor modig barnet er, kan man sige. Ja, hvor er de selv? Vi har forskellige måder. Altså, en ting kunne blandt andet
være, at barnet er nødt til at opgive. Vi kan give det nogle råd, men når vi lægger det rør, så ved vi ikke, hvad det sker, og hvordan det her barn egentlig er i stand til at følge de råd, vi har givet. Vel? Nej. Vi kan også anbefale, at det kommer noget udefra og hjælper barnet, ikke også? Så barnet ikke står alene omkring den her problematik. Men det kræver selvfølgelig, at barnet tør for eksempel opgive sin anonymitet. Og vi har jo bisidder. Hvis barnet gerne vil have bisidder, så er det blandt andet nødt til at opgive sin anonymitet. Ja. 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 Yes. Men det har du næsten svaret på, det her spørgsmål. Men det er sådan, hvordan samtalen foregår mellem jer og barnet. Altså, hvad I sådan siger. Men det er jo, at I rådgiver dem og... Ja, altså vi er nødt til at rådgive dem og se, hvor altså, det er også meget forskelligt, hvad de forskellige børn har brug for hjælp. Altså, nogen er bare måske omtoget og chokeret og rystet over det, der skete, ikke også? Ja. Og nogen er super vrede over det her, ikke også, at det bliver udsat for det, der skete. Og nogen er selvfølgelig ked af det, og altså, man må også lige føle, hvad det er for barnet, og hvor er barnet lige nu, ikke? Og nogen er sådan helt parat på at bare komme ud af det, og søge hjælp fra andre, ikke? Nogen, der ligesom griber ind i det. Ja. Så, yes. Men kan I mærke sådan, hvordan barnet har det under samtalen? Altså, hvilke følelser, der sådan spiller sig ind? Ja, det er vi. Vi er meget opmærksom på det. Altså personligt så er det faktisk ret sjældent, jeg har børn, der bare taler ud af posen. Altså, fordi det bare lapper løs, fordi de har det meget svært. Det er en meget, meget svær situation. Så tit skal man ligesom nærmest trække det ud af børnene, ikke? Ja. Men det kan godt lyde nogle gange, som vi stiller rigtig mange spørgsmål, ikke? Altså, men et eller andet sted er det også bare, fordi vi prøver at føle og fornemme barnet, når vi stiller spørgsmål. Hvordan har du det nu? Kan du fortælle? Kan du forklare, hvordan du føler det? Altså beskriver og sådan noget, ikke? Vi stiller mange spørgsmål mange gange, ikke? Men det er også fordi, det er svært for barnet at tale omkring sådan noget her. Ja. Og det er sjældent barnet bare selv har lyst til at tale ud af posen omkring meget svære ting, ikke? Det er svært at sætte ord på ting. Ja. Men har I nogensinde sådan prøvet, at I ikke kunne få kontakt med barnet? Altså, at... Det er nogle gange, det er sket. Altså nogle gange sker det, når de ringer, så er telefonen tavs. Ja. Men man kan høre, at det er et andet barn end en anden. Og det sker faktisk en gang imellem. Jeg har oplevet det meget flere gange. Men hvad gør man så? Altså prøver man så bare at stille nogle spørgsmål? Og... Altså ja, det gør vi. Altså, først må man høre, hallo, jeg kan høre, det er nogen. Og så prøver man at bede barnet om i lyd, for bare at høre, at det er der, ikke? Ja. Altså man ved, at det er ikke fordi linjerne bliver afbrudt eller noget i den der stil, ikke? Og så prøver man, altså man bliver ikke ved, jeg er det evighed, vel? Nej. En tavstelefon, fordi vi ved, det er kø på vores telefon, ikke? Ja. De andre børn, der vil gerne vil komme igennem, ikke? Men så ser vi venligt, at når de gerne vil tale, så er det parat til det, så kan de prøve at ringe igen, ikke? Men vi prøver der et stykke tid, ikke? Vi får kontakt, det gør vi da helt sikkert. Ja. Så har jeg lige et sidste spørgsmål til dig. Tror I, at I kan bidrage til at stoppe børnemishandling, altså ved at rådgive børnene og sådan? Ja, stoppe, altså at vi kunne nok gøre, hvad skal man sige, både gennem opløsning, men også, altså det er jo børnene, dem der ringer ind, det er børnene, og det er børnene, der bliver udsat for det. Og dem, der udsætter barnet for det, det er de voksne. Og det er jo egentlig ikke rigtig de voksne, vi har fat i, kan man jo sige. Nej, det er det jo ikke. Men mindre barnet er villig, som sagt, at opgive sin anonymitet, ikke? Og få hjælp udefra. Men den måde, som børn velkommen, for eksempel, kan gøre en forskel, det er jo gennem blandt andet lovgivning. Og det gør vi jo. Vi prøver jo at påvirke den politiske arena omkring børns rettigheder, og bare det at oplyse om børns rettigheder, det tror jeg gør en stor forskel, når børnene ved. For tit tror børnene, det er deres egen skyld, og børnene er måske lidt handlingslamme, og børnene ved ikke, hvad de skal stille op med det, der sker og foregår, ikke? Men vi oplyser dem om at sige, jamen ved du hvad, du har nogle rettigheder, nu skal du
bare, det her skal du ikke finde af, sådan og sådan og sådan og sådan har du nogle muligheder. Tror jeg, det også kan være meget behjælpeligt for børnene. Altså, ja, det tror jeg, der er forskel. Ja. Jamen, det var sådan set det faktisk. Ja. Vi var glade for, at du lige har lyst til at svare på de spørgsmål. Ja, men det er helt i orden. Så siger jeg held og lykke. Jeg ved ikke, om du oplyste, men må alle spørge, hvilken kommune det er, jeg ringer fra? Ja, hvad? Til vores statistik, så spørger vi sådan, hvilken kommune man ringer Nå, fra. ja. Det er frivilligt. Ja, jamen, vi ringer fra Silkeborg. Ja? Ja. Okay. Og hvor gamle er I? Vi er 16 og 15 år. Ja, det er helt godt. Det er bare til vores statistik, ja. Ja, Okay. Ja. Jamen, held og lykke med det hele. Ja, tak for hjælpen. Ja, så tak du. Ja, Hej. hej.